Velkommen til Behind the Scenes af Albert Filmen. Klokken er 6 om morgenen. Vi elsker det. Vi har filmbussen. Filmbus, kom, kom. Hvis I ikke ved det nu, så laver jeg som sagt filmen, der kommer ud 4. oktober. En film om mig. My life. My future. Kom så. Og jeg siger hey. Hey. Og Markus er også med i filmen. Markus spiller min bedste ven. Og vi hader hinanden i virkeligheden. Ikke? Skal vi ikke bare? Hvad? Hvorfor skal du sige det sådan der? Når du selv kommer ud med, at vi hader hinanden, så kan vi lige... I dag, det bliver en mega sindssyg dag. Først lige hoppe ind i bussen og tjekke, om der er gang i den. Godmorgen. Og der er ingen mennesker, og det er fordi klokken er 6. Og jeg forstår det ikke på her. Vi møder klokken 6, og vi går først i gang med at optage klokken 8. Jeg har været op siden klokken 5, mand. Hvorfor fanden er det, vi skal det? Nej, jeg forstår det ikke. Jeg forstår ikke. Skal vi lige spørge børn om det? Hvorfor er det, vi møder klokken 6? Det er dejligt, solen skinner, og vi skal lave film i dag. Er det dig, der vælger, at vi skal op klokken 6? Ja, fordi I unge mennesker kan godt lade komme op om morgenen. Det er kraftigt med børn, der siger, vi skal møde så tidligt, mand. Vi kunne have været her først klokken 7. 6 kan godt lade komme op om morgenen. Frisk og udvide. Okay, så er det børn, mand. What's up? Det her, det er Kenneth. Godmorgen, Kenneth. Hvad er det? Klærke. Klærke? Klærke. Nå, Klærke. Nej. Og godmorgen til Sofia. Hvad? Det er Maria. Prøv, jeg føler allerede med alt det behind the scenes, at vi afslører alt for meget filmen. Men sådan er det jo. I skal stadig hoppe ind og se den. Vi kommer også til at lave den sygeste gallepremiere, hvor at der bliver rød løber, kendte mennesker. Vi er på Strandvejen. Vi filmer i en luksusvilla til 20 millioner eller sådan noget. Hvor meget tror du, den har kostet, Magnus? Måske 40. Ja. Er det dit hus? Nej, desværre. Det er mit sommerhus. I am the one, the one, you... Nej! Hvad er der, Maria? Maria, kom ind. Hvad er det, du vil, når vi er i gang med op? Dit ingefærdshirt. Nå, min ingefærdshirt, Maria. Tak for det. Kæft så. Maria, hun er kun ansat til at give mig ingefærdshirts. Fy for helvede. Hvad fanden er hun prøvet med den der? Kæft noget wack, mand. Men kom her. Det er den sygeste villa, jeg nogensinde har set. Vi har Porsche. Her har vi Porsche. Den er upgraded. En Carmel 4S. Den. Fedt. Det siger, det bliver crazy. Der kommer alle mulige kendte YouTubere med i filmen. Musikere. Det bliver crazy, mand. Og hernede, der er vi simpelthen i gang med at sætte en scene op, fordi bro, han kommer. Baby, jeg vil med dig sydpå. Snakker ikke om Italien. Ja, fedt, Markus. Prøv, jeg har sagt til dig. Hvis du skal fucking stå og synge. Hold nu kæft, mand! Hvis du skal stå og synge, skal du holde din fucking kæft. Du kan da bedre mig at synge, jo. Nej, det... du skal ikke lade som om vi... Hold nu kæft, mand! Men i hvert fald, de er i gang med at bygge en scene herovre. Tjek det. Luksus. Nej, er det jer, der bygger scenen, drenge? Så skal bro stå her. Baby, jeg vil med dig sydpå. Jeg sagde til filmen, hvorfor fanden er det ikke, at vi kan få Albert Dyrlund op og optræde? Men det er fordi, jeg selv spiller med i filmen, jo. Ulla, vil du ikke snakke med ham? Ja, det bliver crazy. Der kommer kæmpe fest. Bro optræder der. Men vi må heller ikke sige for meget, fordi det er til filmen jo. Det er jo ikke bare... Det er vist også noget med, at Fie Larsen kommer senere. Hun har fået lavet nye bryster og sådan noget der. Fie Larsen, hun skal stå deroppe med sine bryster udover. Er det rigtigt? Ja, er det hvad? Fie Larsen står deroppe. Jo, hun ligger jo i sengen. Nå, er hun deroppe nu? Ja, ja. Nej, mener du det? Kom, vi går lige og kigger. Er der nogen inde i huset nu? Fie Larsen sover om på, så vi skal være stille. Nej. Det er verdens dyreste hus. 40 millioner mindst. Det bliver crazy, man. This house. Vi laver clickbait nu. Albert køber hus til 50 millioner. Brother Marie. Vi har vores egen lille strand. Markus, this is life. Der har vi det. Fuck. Jeg bliver en lille smule rør. Fordi det er så smukt. Nu kommer der en dame ned og morgenbader. Ja. Skud af morgenbad. Klokken er jo kun 6. Vi bliver hoppet i nu. Men det var i hvert fald alt for i dag. Tusind tak, fordi I så med. Albert, hvad snakker du om? Hvad mere? Jamen Albert, dagen er jo ikke forbi nu, den er jo lige startet. Altså, vi har jo masser af dag foran os, du kan jo ikke stoppe det allerede nu. Okay, følg med. Inden vi går i gang med at optage i dag, skal jeg lige have make-up lige fresh. Altid. Godmorgen, tager stjernen her. Hvad snakker du om? Det er jo en del af min kontakt som instruktør. Nu er massagepigerne, de er kørt. Ja, sådan starter jeg altid. Er der også massagedamer til mig, eller? Nej, måske på toren, hvis du er heldig, men det bliver ikke mine. Der kommer number 2, og number 3, number 4, og number 5, number 8, number 9. Ja, og så laver vi number 12, når vi er 50. Reunion. Så bliver det lavet, man. Der er kommet disco light på. Disco. Er Fie Larsen stadig ovenpå? Ligger hun sover? Ja, jeg tror hun ligger og sover, så vi skal ikke gå der. Nej, vi gider ikke om at se Fie Larsen ligge og sove. Og grunden til, at vi har alle de her Kitty Booze. Det er sådan en alkoholsmærke i filmen Kitty Booze. Du kan ikke lide det. Nej, men vi skal lige op og møde en vis kendis heroppe. Man, I fucking love it. Vi skal også det. Altså, men den person, der bor her, he's fucking rich. Hvad? Altså, det er Mads Mikkelsen, vi har lejet huset af. Tror du det? Jeg tror det, ja. Det her maleri. 4 millioner. Spisebordet, Markus. Det er fucking her, jeg vil bo, mand. Koncert med bro every day. Det er en hver piges drøm. Og mig. Du er sikker på, at Fie Larsen er der? Vi skal være stille. Det her, Fie Larsen skulle være. Jeg elsker det. De har lavet en vandsko. Nej, Markus! The making of Gucci. Den person, der bor her, har fundet Gucci.
Så det er ikke Mads Mikkelsen? Så vågner man bare op i det her. Det er Mads Mikkelsen, eller ham, der har lavet Gucci, der lige pludselig kommer og siger: du skylder mig 4 millioner. Ah. Fjerns karballet. Udsigt. En hver strøm. Get enough for DJ Dyrlund. Når jeg siger Albert, siger I Dyrlund. Albert. Morten Breum kommer af DJ. Faustix kommer af DJ. Everybody's bro er ankommet, mand. Hej. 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 Er filmen godt? Hvem er du? Jeg hedder Jannik. Det er fordi, der kom en hjemme, der hedder Broman. Ved du, om han er der? Det er mig. Det er mig. Ja, nej. Yeah. Bro, han er ankommet, og vi glæder os, mand. Bro, han skal optræde senere. Det er jo dig, der bor i huset. Ja, det er det. Han kan stære, mand. Jeg skal virkelig på toilet, og det er fandme kritisk. Jamen, altså. Er du klar til at se huset? Det er jo kæmpe. Men jeg skal bare nummer to, og det. Ja, kom. Det her, kom. Hej. Er det herinde, eller hvad? Okay, jeg holder mig lige lidt mere. Nej, prøv lige at gå ind. Trækker den op igen. Gør du det? Ja. Jeg glæder mig så meget. Er du klar? Nu skal du se den scene, du skal optræde. Det her, mand. Alle andre. Hvad? Hvad er det for noget kitty booze? Det er alkohol, Christian. Kitty booze. Ja. Det smager forfærdeligt. Er I klar, drengebandet? Vi står lige herovre. Baby, jeg vil med dig sydpå. Prøv at så. Kom nu, bro. Det er sgu da dig, der synger. Jeg kan ikke teksten, mand. Jeg kan den, og mener det. Du ved, det er også dig, Frederik, der synger for dig. Ja. Okay, kostymen, boy. Jeg skal op i kostymen nu. Drenge! Det er godt at se dig, Tony. Jeg har ikke set Anton i et halvt år. Tror du, der så mig i sidste uge? Det der toilet der. Ja. Der er plads derinde nu. Jamen, jeg tør ikke at gå derind. Børge! Ja, ja. Der er toilet der, med. Hvad laver I? Skrives kontrakt, mand. Nå, det er det der med, at vi ejer jer i 10 år. Er det 98? Hvad siger du til det, Kevin? Du er fandme god at se på. Det er en god film. Ja, det synes jeg. Regner, hvad står I og snakker om? Er det? Kevin, jeg vi så lige et take. Okay. Og så lige forelsket. Ja, det var sygt. Og I var vilde med mig. Ja, vi siger det. Ja, du gør det godt, Albert. Du gør det godt. Ja, ja. Er I klar til Albert-filmen, eller hvad? Yeah! Er det der, vi bliver filmet? Ja, lad os sige lige. Hallo. Hej. Godmorgen, drenge. Velkommen til festen. Hej. Hej. Var I gode, mand? Ja. Party, så er der fest. Er vi klar, Julian? Ja da. Helt vildt. Der er fri bare helt lortet. Er det det? Smagt på det? Er der noget i det? 5% alkohol. Er det det? Tag pisse mig. Bare fyldt saft i. Nå, du skal også spoile alt lortet. Ej, det er bare et frugtfarve. HB, han spoilede den. Det er flot. Ja, det er flot, HB. Det er jo ikke mælk, det er jo booze. Det giver jo ingen, det giver jo ingen mening. Kommer hvad er det, der kommer, kommer der mælk? Der er ikke engang mælk i de der flasker, Albert. Hvad fuck snakker jeg om? Selvfølgelig, der er jo ikke sørget for mælk. Hvorfor har du ikke sørget for mælk? Ved du, hvem jeg er? Jeg ved godt, hvem jeg ja, er, hvorfor har du så ikke sørget for mælk? Fordi det er ikke mit ansvar, mand. Så må I gå over og sige det til ham. Han står derovre. Der er ingen fest uden mælk, Albert. Jeg er også skuffet. Og man kan tage sådan nogle vaniljestænger i mælken, så det smager endnu bedre. Skal vi så ikke lige filme os selv lidt? Vi skal prøve, om vi kan. Hvad står jeg snakker om? I skal hoppe op og stå. Det er jo abefest. Du må ikke kigge i kameraet nu. Nå ja, nu er det ikke YouTube. Ej. Er du klar til at optræde, bro, man? Jeg glæder mig så meget. Så er det, det er større end Skanderborg, det her, ikke? Det er det. Kan I så danskere? Må vi få Anton i baggrunden? Hvad siger du til filmen, Anton? Er det godt, det? Jeg kan godt lide det, men jeg er rigtig glad for dine vegne. Hvad glæder du dig mest til? Jeg skal sige det, at det der replik der. Anton og Christian har fået en god replik. 10 jeres replikker, drenge, kom. Okay, er du klar? Svedig prank. Hallo, bror, vi skal helt sikkert lave en video sammen næste uge. Ja. Det skal ikke i næste uge, mand. Så det er næste uge. Ja, kan du ikke huske det, mand? Hvis du fucker op, så er du ude, mand. Ved du, hvad han gjorde? Han kom ind til mig og sagde, Christian, hvad er det nu, jeg skal sige? Jeg har ikke engang læst briefet, mand. Men I er klar, pigerne? Ja da. Må vi se at danse lidt? Også dig, Ida. Wow. Ja, ja, ey. Giv mig noget kitty booze, mand. Hvad? Hvad? Kom så, drengene. Wow. Er det musical, eller hvad? Det snakker du om. Det er lige med at komme. Kan I mærke, det nye boyband is here? Rolig. Er det en ny drink, eller hvad? Det er Kitty Boos. Jeg forstår ikke helt konceptet. Det er sponsoreret. Aha. Du kan snart se de der i alle 7-Eleven. Mener du det? Det er sprudt til mindreårige. 12-årige må købe det lort der. Seriøst? Det er også på tide. Arrangement. Kom, beslutter Boris. Og spørg alle spørgsmål om jeres arrangement. Tilfælde. Andet er, når vi spiller Bros nummer, som I kommer til at høre lige om lidt i scenen. Ej, hvor er det lækkert. Kenny! Twang! HB har smidt 10 kilo. Det er fandme flot. Hej, folk. Jo, tak. Jeg tør ikke at klappe Kitty Boos. Ej, ej. Tag en boost. Nu forlader jeg festen, fordi vi skal i gang med at optage. Kæft, man. Det er noget crazy noget, vi har gang i. Det bliver virkelig vildt. I skal glæde jer, mand. Jeg glæder mig. De andre glæder sig. Nice. Får I festet, Hoppe? Hallo. Får I danset, eller hvad? Ja. Må jeg se nogle danser, kan I? Står du sådan der? Hvad står du laver? Jeg har også bundet en, og jeg har lidt underligt altså, nu. Altså, du vil ikke drikke det lort der. Jamen, jeg føler mig da helt vildt fuld nu. Jeg er klar til at danse. Hvad er det der i det her? Er det havvand? Det lugter havvand. Nej, det er ikke godt, så det godt i maven. Jeg har selv sat de røde, skal du ikke tage. Altså, hvis jeg nu dør på sættet. Vi har en stand in. Det er Maren, og det er Dirty. Jeg hedder Tvig. Dirty! Lige her, til jeg sender op i det der vejr. Tony, hvorfor er det, du har stillet din Instagram? Jeg havde bare ikke lyst til at sige på den mere. Vi har antaget at få en ny app i Kina, hvad den hedder. Den hedder det der. Den hedder Shuf the Bus. Det er derhen, jeg har allerede 20.000 følgere. Er der nogen, der kan lave noget helt syg dans. Nej. Kæft. 20, det kan du også. Det ja, prøv 20, kom. Anton. Fie Lausen, er hun stadig ovenpå at sove? Ja. Pøbe! Så, velkommen til filmsæt. Åh, tak, Albert.
Det ser faktisk sygt ud. Jeg ved godt, jeg kommer for sent. Hvorfor? Det er godt. Der er simpelthen kø. Jeg har ikke været fest. Jeg har ikke været ude fest i så lang tid, Albert, på grund af, vi skulle det her. Du har forberedt dig? Jeg har forberedt mig så meget. Det har været den store dag i dag. Etter har noget tid. Satan. Du skal bare drikke det. Det er 5%. Kæft, mand. Du skal optræde lige om lidt for kæmpe publikum, mand. Ej, i hvert fald 200. Men det er jo famous hele lånet, ikke? Det er stor stil. Vinker til og peger ned på Albert, ikke? Det er, når du så kommer du ligesom ind. Det er min far, og så træder du ind i billedet. Nå, på den måde. Okay, ja. Du kommer i kostyme, Frederik. Det er. Henrik er. Henrik. Kitty Boo! Kitty! Ja. Går du godt med filmen? Hvad sker der? Jeg er her glad for at være med. Tak for det. Hvem er det, der spiller mig? I filmen? Ja. Det er dig, der spiller dig. Nej, men jeg tror det ikke. Det er mig, der spiller mig. Albert, jeg synes sgu, at det er lidt hårdt at stå. Der er meget ventetid med sådan en anime film, men du elsker det. Ja, jeg får benmuskler. Se. Jeg har aldrig kunne løfte mit ben så højt. Er det fedt at være med i en film? Det er nice. I har hvad? Jo, meget stive nipples, fordi det er meget koldt. Det er meget koldt. Jeg har også meget stive nipples. Ja, ikke? Har du også det, Sille? Fedt og nipples. Det tror jeg bare, jeg lader jer om herovre. Hey, det er lydmanden, sgu da. Hvad er det, du laver? Jeg har snakket om det flere gange. Vi kan ikke gøre det her. Hvad er det, vi kan gøre? Fordi der er så mange, der gerne vil have fat i mig lige nu. De vil give deres liv for at bare fange mig. Og der er en grund til, at jeg render rundt og har undercover lige nu. Så det der filmingsdata, det skal bare aldrig nogen som er. Nej, det ryger ikke op. Er der modtaget? For ellers så jeg finder os. Det ryger ikke op. Det er meget godt skud, det der. Bro! Yeah! Var det fedt optræde? Det var så fedt. Det var så fedt. Nu er vi frokostpause. Frokostpause nu? Ja. Smås. Hallo, du er også lige kommet. Hej. Hygger vi, Pia? Er det fedt? Yeah. Bliver det en grineren film? Det er jo dig, det handler om, så det kan ikke gå galt. Og pænt sagt, det kan kun gå galt. Så er der mad! Riba! Drenge, hvorfor skal I ikke over have noget mad? Der er ikke engang ris eller mange. Ja, du ved, jeg ikke er til alt det andet der. Oh, fucking hell, man. Ja, fars brød. Kender I altid mig, Q Miller? Det er ham derovre. Albert, de her rubæder er fæsende. Det er ikke mig, der har lavet mad. Prøv at se den her. Er det en normal rubæde? Albert, jeg vil bare gerne have madro. Hvad så? Smager maden godt herovre? Nej. Det er altså ikke lige mig, der stod for maden, så jeg ved ikke lige, men der er Kitty Boos. Sådan. Det er super nice, vi har fået filmefesten. I kan se, der er ingen mennesker derude. Ingen mennesker. Men der er ingen, der har sovet længe i dag, og I ved godt, hvem jeg mener. Fie Larsen, hun er ligget heroppe og sovet. Så nu går vi op og wakker hende. Nu skal hun vækkes, fordi hun skal med. Vi skal være Fie. Fie. Hvad fanden laver I, drenge? Hvor er Fie? Fie. Han ligger og sover. Har du mad dertil? Nej, det har jeg ikke. Vi skal bruge ud på optagelsen. I skal ikke være her og flotte. Altså, vi har stået op hele dagen. Okay, så lad mig røre det, mand. Ja, det er faktisk et rigtig godt tip. Kan du faktisk ikke gå ud og så lige lade os være? Kan du det? Ej, det er fandme et godt tip. Bare lås døren, faktisk. Bare lås døren. Så siger vi tak for i dag. Har det været fedt? Ja, det har det. Skal folk glæde sig til filmen? Ja! Skal I faktisk ikke meget, fordi jeg er med? Eller, ja. Var I ikke oppe at sove, Mælke, drenge? Jo, det skal også. Han er meget glad for mælk. Er det ikke en anden tid? Nej, jeg har fået betændelse i året. Det er nok fordi, det er nok dig. Er det mig? Det er nok dig. Hvorfor? Det er, når du slikker mig i øret. Ja! Nu er vi færdige for i dag. Yep. Jeg har haft tape her en hel dagen, så du må gerne rive det af nu. Er det bare for? Vi ses, ikke? Tak for i dag. Yeah! Yeah! Du spørger hele tiden, men lad os. Og vent! Sidder det godt fast? Ja. 3, 2, 1. Au! Jeg tog lige min finger ind og lige tog ordentligt fat i dem. Albert, jeg er ikke glad. Albert, jeg er altid glad. Hey, prøv at høre, tusind tak for i dag. Vi er simpelthen blevet færdige. Vi stopper optagelserne. Det har været mega, mega monster sjovt at lave det. Det kan I ikke. Vi har haft det mega sjovt i dag. I skal glæde jer til filmen, fordi jeg fik også et Albert Dutton kys. Nå. Ja, de skal fucking glæde sig, det bliver voldsygt. Vi ses, Albert. Vi ses. Filmen kommer snart ud. Vi glæder os. Vi har filmet en syg location i dag. Det var alt herfra bagom. Der kommer flere bagom. Det er mega nice. Det er gået mega godt med optagelserne. Vi har skudt i 9 dage nu. Det er sindssygt nice. Det bliver kæmpe stort der. Jeg glæder mig. I skal glæde jer. I skal fortælle til jeres venner. Der kommer sang med i filmen meget snart. Vi bro. Der kommer også min egen sang. Så glæder jeg. Tak fordi at det her kan lade sig gøre. Og tak fordi I så med. Vi ses. Hej.